Hvilken klasse går du i? Jeg går i 2C. Hvordan vil du beskrive livet på Nørre G? Livet på Nørre G er et rigtig godt liv. Der er rigtig mange gode faciliteter på Nørre G, som for eksempel musikhusene og lektiecafé, som der ikke bliver brugt så meget. Som ikke brugt så meget. Okay. Jeg synes, det er det fedeste ved gym i forhold til folkeskolen. Det er festerne. Festerne er gode. Og ja, jeg ved ikke. Altså, der er bare mange ting, der er bedre. Det er sådan ligesom et step. Hast du etwas Zeit für mich? Singe ich ein Lied für dich von 99. Det er super. Det er rigtig godt. Der er meget lave, man har meget set til, og både socialt og fagligt, så det. Bøsse ud pis. 5.